Hey YouTube, det er Andreas, og det her er min første video. Og det er Call of Duty Warfare 2. Så, og hvad hedder det? Det kan være, I kender mig nok fra Joachims kanal, så Joch 1116. Så, men min er lukket. Og jeg er ikke lige verdensmester til det. Jeg er level 70 og præcis 10. Det var lidt klamt det der. Så arbejder den der. Ja. Men ja, det er min første video. Og jeg kan ikke rigtig finde sådan. Ja. Hvad hedder det? Jeg er med i en klan, der hedder TDK. Okay, og jeg lægger også nogle videoer ud med Call of Duty Modern Warfare 3 og Call of Duty Black Ops. Så. Oh my god, jeg har kun fået et kill. Det kan jeg gøre bedre. Sådan der. Så kører det igen. Okay, du er ikke sjov. 4 kills, det bliver. Det er fint. Men hvad hedder det? Nej. Bare hvad hedder det? Nej. Jeg håber I kan at I gider abonnere på min kanal. Og hvad er det? Og jeg bruger ikke aimbot eller sådan noget. Jeg bruger ikke hack. Okay, bare ved.